Hej alle sammen, Axel her, også kendt som Den Danskeren, og velkommen tilbage i Europa Universalis 4. Vi er tilbage, hvor vi slap sidst, hvor jeg er meget bekymret, men også på en eller anden måde tænker, at nu er moment to strike mod Polen her. Vi har længe ventet på et tidspunkt. Lige nu vil Østrig ikke joine dem, så det er kun Ungarn, der vil joine dem i krigen. Og vi kan derfor måske rent faktisk slå dem ud. Vi er i gang med at få vores soldater i position heroppe. Og vi så rykke ind og prøve at nakke dem. Og jeg tror egentlig bare, det er at prøve det, fordi jeg tror næsten ikke, vi får et bedre moment to strike. Så jeg tænker, at vi skal hoppe lige ind i det. Jeg vil ønske, at jeg kunne få mine... jeg kunne tage kontrol over mine allierede tropper. Altså... men især mine undersåtter, det vil sige... for eksempel New Denmark og sådan noget. Men jeg tænker, at vi kan gå ind, og så kan vi sige, at de skal være aggressive. Så kan det være, at vi rent faktisk får dem over. Men jeg kan ikke love noget. Så skal vi selvfølgelig have lidt flere penge. Det giver ikke så mange penge her. Sådan der. Så jeg tænker, at nu er the moment to strike. Så vi derfor siger declare war. Og vi vil så gerne tage Riga, det er den tætteste på. Så kan vi slutte krigen hurtigst muligt. Og der er ingen måde, vi kan få Frankrig. Nej. Så... rykker vi ind her, der. Sådan der. Split op i to. Sådan der. Så vi skal have taget det der. Og dem der, dem havde vi desværre ikke fået bygget op. Men jeg tror virkelig, det her moment to strike. Jeg er lidt nervøs, så jeg har savet før. Det har jeg faktisk ikke. Prøv at vente. Fuck. Vi saver lige. For hvis det går helt galt, og de bare tager vores land, så er det totalt ærgerligt. Sådan der. Jeg er lidt nervøs. Det her, det er en af de mere edgy attacks, vi har lavet. På den anden side, så tror jeg godt, at det kan lade sig gøre. Især så længe vi holder vores hær samlet. Vores problem har tit været, at vores hær har været adskilt fra hinanden. Og det må ikke ske, så kommer der julemusik, lol. Indtil videre har vi slet ikke set deres hær. Men så er vi i krig med Ungarn og dem der. Men så vidt jeg kan se, så er der ingen måde, de kan komme op igennem derpå. Altså, så skal de have military access. Og det er grunden for, at det er Østrig, de er gået i krig med et andet land hernede. Jeg ser også sports gode chancer, og vi vil selvfølgelig have så meget af deres kyst som muligt. Det er planen. Det er lidt gamble, det derovre. Jeg ved ikke, hvor deres herre er henne. Er de i krig med nogle andre? Nej. De kan bare gå igennem der, selvfølgelig. Har I bare givet dem adgang? Kommer de også her. 30.000. Den var jeg her. På dem.
Det tror jeg godt, vi kan klare her. Sådan der. Hvor er det vigtigt. Jeg tjekker lige, er der nogen som helst chance for, at I er på vej? I er på ingen måde på vej herover for at hjælpe mig. Dammit. Det kunne de jo godt lige gøre, altså. Det er lidt skræmmende, det her. På den anden måde side, så må man også nødt til at komme videre. Det er en del mere units end os der. På den anden side, de... På dem! Kom så, vind, inden de kommer! Løb! Okay. Jeg tror godt, vi kan tage dem derud nu. Løb. Kommer de mange, mand? Øj, på vej. Kom så. Det her, det er skræmmende uden lige. Også fordi min hær bare er delt op, altså. Det er irriterende, at de kan gå igennem der, synes jeg. Okay. Så. Ja, de får lige noget. Anton er mit der. Kom så. Come on. Nu har vi 100.000 der. Vi mister så mange mænd på attrition lige nu. Sådan der. Kom så. Nu har de 30.000 derovre igen. Ned og nakke dem. Kom så. Jeg mister så mange penge på mænd på attrition lige nu. Det er helt sindssygt. Vi skal spredes ud i virkeligheden. Kom så. Kom så. Ja.
Nu vil vi spille den lidt mere sikkert her. Irriterende, de bliver ved med at angribe dernede også. Sådan der. Hold op. Det er så irriterende, når det der sker. Hold op. Der kommer hele tiden alle mulige pop-ups. Og så kan bare ikke gøre noget. Nu er vi rigtig fucked, fordi at vores hær er delt op. På den anden side, de er rigtig fucked, fordi deres hær er derude. Hvordan kan de have så mange mænd? Seriøst? Hvor mange mænd har de? De har flere end os nu. Men deres mandpower løber tør, så hvis så længe vi kan vinde over dem. Hvad vi bare skal prøve at få peace. Riga. Det vil de fandme gøre. Jeg ved det ikke. Ud af det her. Og vent, vi kan forlige, hvis vi kan tage en match herop måske. Nej. Mjølmel var den anden, vi også gerne ville have. Okay, hvis vi kan tage Mjølmel fra dem også, så det er vigtigt. Det er de gode provinser. Og så, det skal bare holde dernede. Nu forser vi dem en kamp her, tænker jeg. Så deres manpower er heldigvis mindre end vores lige nu. Og vi vinder det her. Sådan der. Rejer ud. Kom så, drenge. Kom så, drenge. Kom så. Kom nu ind. Kom nu ind. Yes. Kom den der. Tag nu mellem. Det er meget vigtigt, at... de gør med at overtage det over. Okay. Måske skulle vi bare gøre sådan der. Fordi de er igennem herover. Hvad har jeg et fort højere op herover? De trækker sig. Okay, vigtigt. Hvis vi bare kunne få... det er ikke det, jeg ville. Hvis vi kan få dem mellem... Skal vi prøve at trække lidt længere her? Kom så. Alle sammen ind.
Nej, jeg er lost. Okay. Nu. Nu. Nu er det der, vi... Ah. Mit... Ah. Vi skulle ikke... Vi blev grådige! Har vi et autosave? Du er grådig. Der. Dig. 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 Kan vi tage en til? Nej. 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 Hvad er den der? Hvad med at gøre sådan der, og så fjerne den der? Nej. Hvis det giver mening at tage den provins dernede. Okay, så gør vi sådan der. De er... Vi kunne måske også kunne vi... Den vil vi rigtig gerne have, Drensik. Hvad for en er bedst? Det er Drensik, faktisk. Jeg ved godt, vi snød en lille smule der, men det var fandme irriterende. Det får vi bare ikke lov til, desværre. Jeg ved ikke, vi kan måske lige... Pause. Vi kan lige prøve at se, om det kan lade sig gøre det her. Så gik de jo sgu udenom. Come on. Nu har vi den. Åh, de går over bro. De går over bro. Eller over vand. Kom on, dreng. Kom nu ind med jer. Kom nu ind med jer. 28.000, I gør forskellen. Det er nervepirrende, det der. Okay, de har meget større her end os. Det forstår jeg simpelthen ikke. Hvad med nu? Så det bedste der er det der autosave, vi har fået der. Sådan der. Okay. Så til pigestilen bliver, vi tager Riga. Vi tager Gdansk. For det var de bedste to, ikke? Vi kunne ikke tage mellem, nej. Og så tager vi den. Nej. Gdansk, den fylder, den koster simpelthen mere. Vi kan også gøre sådan der. Nej, vi vil gerne have den der. Sådan der. Så må vi tage Riga næste gang. Den er også mere inden for... Det kan være, vi kan... Nej. Næste gang, så skal vi have en allieret med ind her. Det er helt sikkert. Uff. Er du sindssyg, mand? Her kan vi kåre de provinser. Men de burde give os en del bedre trade power her. Ja, det giver os rigtig god trade power, faktisk. Så, worth it! Vi mistede kun... 100.000 mand eller sådan noget. Det er fucking sindssygt. Eller mere end det. Vi mistede nok 150.000 mand. Nej. New Sweden har hejl. Der er den der. Vi vil ikke miste vores lige nu. Men det er også fordi vi ser svage ud selvfølgelig. Fordi vi lige har... Kæmpet med Polen. Autosave. Det har jeg reddet os der. Er du sindssyg? Ellers ville jeg have tabt det hele. Det ved vi til næste gang. Større her mod Polen. De fik bare så mange tropper. Men de havde også en allieret. Jeg tror, hvis de ikke havde haft Ungarn med, ikke?
Så havde vi kunne klare det. Og hvis vi havde kunne have Frankrig eller Bohemia med, så havde vi helt klart kunne klare det. Det er også bare det der med, når man skal sprede sine tropper ud. Det er så irriterende. Men nu har vi Danzig. Vi har Memel. Og vi kunne godt tænke os at få Riga dernede som er Riga. Det bliver godt, når vi en dag får det. Det er helt klart planen. Okay. Vi var i gang med at prøve at få nogle claims hernede. Nu må vi lige tage noget tid, hvor at vi ikke angriber nogle store magter, fordi oh my god, det var ved at gå galt det der. Vi kan dog lige opgradere vores den der military maneuver. Det er heller ikke dårligt. Nå, lad os sætte tiden i gang her. Så vi skal bare have bygget nogle større herrer i virkeligheden. Og så skal vi have Frankrig til at kunne hjælpe os i en krig, altså. Ja, jeg ved sgu ikke. Det er ligesom, hvor jeg fatter ikke hvorfor, at Frankrig, de har altid været så gode og vil gerne hjælpe os i alt muligt. Og lige pludselig så gider de bare fandme, ikke? Nu kan vi da købe Masters Conscription. Lad os få noget højere manpower. Og så kan det være, at vi skal bruge den her. Er der ikke en af dem, der gør manpower? Det var hårdt. Vi fik brugt autosaven lidt. Det er faktisk, jeg tror det første gang jeg har gjort det i det her let's play. Jeg bare sådan, det er gået helt i skud og mudder. Ja, I kan vel alle sammen gå i gang med at træne. I skal jo bare up to scratch igen her, drenge. Sådan der. Men nu er de nok rigtig sure på os her. Bohemia er sådan lidt, måske kunne det være. Mit største problem det er, at klemmer skulle at gøre vores allierede glade her. Det er måske ikke helt godt. Vores allierede skal jo være glade. Ej, jeg fik helt sød på panden, mand. Over det der, den der kamp. For ny teknologi. Nice. Ny diplomatic. Men jeg kunne virkelig godt have tænkt mig, hvis vi også kunne have fået den der. Men jeg ved ikke, de sprøjtede bare mænd ud. De havde ligesom også altid 20-30.000 mere end mig. Jeg ved ikke, om de havde købt tropper eller et eller andet. Men det kunne være, at man skulle opgradere den her til et super fort, egentlig. De holdt godt nok længe, det fort. Og måske skulle man også bygge forts her på den anden side. De er dømt til at falde, anyways. Hvad har de her bygninger? Salem, var det for? Local trade power, ja. Det er goods produced. Og hvad med her? Trade power. De giver sindssygt meget trade power, de der to provinser. Plus den der Riga. 10 plus, ikke? Og 10 plus, og plus lidt mere her procenter også. Så den er rigtig god, faktisk. Det var lige ved at gå galt. Og vores her kan blive meget større nu. Se, 60, 70, så i hvert fald 10, 15 mand mere i hvert fald. 1, vi har slet ikke nok mænd til at bygge den her op. Vi skal have vores manpower op, det kommer til at gå så lang tid.
Vi skal bare ikke i krig i 100 år nu. Hvad for en er selvforsynende? Det er de måske begge to. Det er nok også derfor, at... administrative efficiency, ja. Jeg får nok også problemer med de her kolonier på et eller andet tidspunkt. De bare sådan... Vi gider ikke at være dine dine mere. Men den er det problem til den tid. Jeg tror faktisk, at vi har gjort New Sweden næsten... Nej, New Denmark er sindssygt stærk. Men de vil bare ikke hjælpe os i nogen som helst krige, selvom vi beder dem om at være aggressive. Nå, men jeg tror, at til slut på denne episode, jeg er helt udmattet nu. Nu skal jeg bare ikke spille det, jeg spiller i 100 år. Ej, det er virkelig frustrerende, at vi ikke kunne have fået Frankrig med ind. Hvis vi havde fået Frankrig med ind i den krig der, så havde det set helt anderledes ud. Så vi må bare vente til sådan 1650, og så må vi bare slå til igen og lave en masse gode claims. Når Frankrig ligesom, det er ligesom om Frankrig, de er sådan lidt i disarray eller et eller andet, jeg ved det ikke. De har virkelig bare ikke lyst til at angribe Commonwealth i hvert fald. Men nu har Commonwealth kun én allieret. Det er så Ungar, som så åbenbart havde mange flere soldater, end allieret troede med. Nå. Tak for denne gang. Vi ses næste gang. Husk at give videoen et like. Det hjælper mig rigtig, rigtig meget. Vi ses, folk.